Altså, det er kun fordi, jeg ikke er vant til, at der er nogen, der krammer mig. Det er også derfor. Sådan, jeg har en hel hylde med alt det her. Jesus, halløj. Og her er Jesus. Ham kender jeg godt. Det her. Jeg tror, det er min første ørering. Det ved jeg ikke. Jeg har faktisk en bibel. Den er stor. Hvad er det her for noget? Jeg skal ikke tabe den. Oh my god. Oh my god. Det skal jeg have rundt om mig. Ej. Sådan. Jeg har også nogle små nogle. Dem skal jeg sådan have fundet. Ja, jeg har altså virkelig mange bøger. Det er jeg enig med. Det her for en bog. Det er en notebog. Det er en morskrift. Så det er en notesbog. Den tror jeg ikke. Måske er det noget hemmeligt. Den har jeg ikke læst. Det kan jeg heller ikke læse en morskrift. Der er en på, der er ødelagt.